Hvordan gemmer og deler jeg min tegneserie? Når jeg har lavet en tegneserie, og her har jeg kaldt min tegneserie for gangtur, for programmet kan desværre ikke skrive de almindelige bogstaver, vi bruger, Å, Ø og E. Jeg kalder den derfor gangtur i stedet for gåtur. Hvis jeg gerne vil gemme og dele min tegneserie, så trykker jeg op i venstre hjørne og går ned og trykker Save. Jeg kalder altså min tegneserie for gangtur. En gangtur. Man kan vælge at tagge den i forhold til hvilket indhold den har. Jeg skriver igen gangtur. Jeg kan vælge engelsk. Og så kan jeg vælge, om der er nogle andre, der godt må lave om på den. Eller om jeg vil have, at andre også skal kunne købe denne. Og så kan jeg vælge mellem 3 forskellige muligheder. Publish to the world. Everyone gets to see it. Alle kan altså få lov til at se min tegneserie, hvis de klikker sig ind på den. Jeg kan holde den privat. Eller jeg kan dele den bare med venner. Og det vil altså sige, hvis der er nogen, der har linket, kan de få den. Jeg har ikke noget imod, at hele verden kan se den, så jeg trykker den første. Publish trykker jeg så. Så står der, Your to-do is ready. Min tegneserie er klar. Og den er lagt ind i Public Gallery. Jeg kan gå hen til siden, eller jeg kan printe min tune. Jeg vælger at gå hen til siden. Om lidt vil den dukke op på denne side. Her kan jeg så vælge, om jeg vil sende denne tegneserie som mail, om jeg vil printe den, eller om jeg vil gemme den på min computer. Det var alt for denne gang.